virkelig glædet mig til i dag. Det har jeg. Også mig. Hvad er det, vi skal? Det er et projekt, jeg er i gang med, der handler om, hvordan kvindekroppen og sådan noget, altså hvad normen og sådan i 2021, ikke? Altså sådan, at bare se sund ud, det er det smukke, ikke? Alle er smukke. Ja. Det er det, vi skal lave i dag. Fedt. Men altså, hvad er det sådan helt praktisk, vi skal lave? Vi skal bare tage nogle billeder. Ja, det er noget med, at man ligesom blotter sig selv fuldstændig. I smider tøjet. Jeg tager nogle flotte billeder, putter dem ind på computeren, printer dem, maler på dem, og altså, det bliver så flot. Så. Altså, jeg har lavet mine egne, hvis I vil se dem. Ja. Så ja. Kan I lige se, hvad det er, der foregår. Okay. Yes. Jeg tænker næste gang. Ja. Skriv lige, hvad vi skal lave inden. Det kan være lidt optur. Ja. Men det bliver så godt, det her. Det bliver så godt. Hvor skulle jeg ringe mange gange, før du tog den? Okay. Hej. Anne-Mone. Dejligt at møde dig. Lige måde. Hvordan gik det? Fucking godt, ikke? Jo, det gik virkelig godt. Hun er ellers normalt sådan lidt en doven type. Ej, hvor er det? Ja, ja men altså, jeg synes, det gik godt. Mm. Ja. Fuck, de flotte. Vanvittig øring. Hvor er du dem fra? Jeg tror, det er min mors gamle. God stil. Jeg kan lide det. Tak. Altså, jeg har to drenge derude med noget at drikke. Skal vi ikke bare... Skal vi så ikke bare gå ud til dem? Jo, vi smutter. Jo. Men, altså, super dejligt at møde dig. Hvis det er, I kan jo godt bare sidde her, eller sådan. Jeg skal bare lige gøre lidt rent færdig, ja, men... Fuck, hvor nice. Du skal søge det. De har det vildeste fadelsanlæg. Skal jeg så ikke bare... Jo. Ja. Skønne. Hvad fanden er det? Det er noget Netflix-dokumentar om skoene, eller sådan. Ej, hvor sygt. Nej, ikke rigtigt, tror jeg. Det er jo lidt... Måske underligt, at jeg ikke kender lige så mange, som jeg burde måske, eller sådan... Som de andre gør. Den er helt galt. Martha er elendig. Nå. Til at lave fadøl. Vil du have? Ja. Tak. Mit, der har jeg tænkt lidt meget i grønne nuancer. Natur og det er naturligt og sådan noget. Så altså sådan meget naturligt sådan. Så hvis vi kigger her, så kan I lige se nogle forskellige poses og sådan. Ja. Ja. Og så med løst hår. Jeg synes, det er fedt med løst hår, ikke? Okay. Altså, du har ikke dækket noget i de originale billeder. Det er bare helt open for business eller noget. Ja. Det er ligesom det med, at man blotter sig selv for kameraet, ikke? Jo. Sådan, ja, det er det. Ja. Hvem starter? Det er ikke. Nej. Altså, I skal jo begge to op, kan jeg sige. Jeg kan godt starte så. Ja. Ja. Så du bare, altså du smider bare alt tøjet, ikke? Ja. Okay. Ikke så sur. Altså sådan lidt mere, hey. Strong, independent woman. Forstår du, hvad jeg mener? Forstår du? Det er virkelig flot, Martha. Du er smuk, du er. Det er lige sådan, det er lige sådan, jeg har det. Og så lidt mere naturligt, ikke? Lidt igen til venstre. Du har rykket lidt tøj igen. Sådan. Altså, jeg havde jo ikke lige sådan lige forberedt mig på, at vi skulle have en helt nøgne eller sådan. Nej, det er bare en del af det. Det må du faktisk godt vise lidt på billederne. Sådan. Okay. Kom on. Det er nu. Yes. Ja. Så hvis du bare... Jeg stiller mig bare... Du går bare i gang. Det er helt... Ej. Du har bare sådan en flot krop. Har hun ikke en flot krop? Prøv lige kig. Jo. Den er virkelig flot. Okay. Lidt mere loose. Lidt mere... Ja. God energi. Altså... Jeg tror, vi er done. Og så herhenne, der hvor du squatter, det synes jeg er godt. Det er åbent, det er flot, det er nyt, ikke? Jo. Må jeg godt lige selv holde? Ja, det... Altså, det er naturligt, ikke? Jeg glæder mig så meget til at male. Det er også fedt, faktisk. Eller sådan. Det er ret fedt. Ja. Det er det. Altså, bare roligt, jeg sender dem heller ikke til nogen. Nej. Ej, det kan... Lige over min computer, ikke? Når jeg så har fået dem over, så kan jeg airdrop billederne til jer, hvis... Ja. Hvis I gerne vil have dem. Ja. Mm-hmm. Yeah. Det er flot. Synes du det? Ja. Det... Det er jo han, skriver, om de må komme. Ja, det kunne da være hyggeligt. Det var hyggeligt. Martha! Mm. Theo og Johan kommer. Det er da hyggeligt. Hvad? Hvorfor? Fordi det er hyggeligt. Så ses vi ikke. Helt sikkert. Hej. Det kunne bare være fucking nice, hvis vi godt kunne komme. Ja. Men det er kun os tre piger, der er der. Anna? Hvad fanden sker der her? Nej, lige nu er det bare presset. Er du okay? Ja, det går. Vi går.
Det går. Vi kan bare tage ligner ikke en, der har det så godt. Jo, det er fint. Altså, skal vi ringe til nogen? Piger? Piger, vi kan bare tage to af nu, hvis det er. Ja. Vi tager bare to af. Okay. Hvor skal I hen? Vi skal bare videre til nogle andre. Jeg sidder herovre med nogle af mine venner. Okay, men jeg synes, det er fint. Okay, men bare lige kom, altså, hvis det er, at det går galt. Bare vent. Og du har også mit nummer, så ring, så ja, kommer jeg. De har sagt, at det godt kan komme, så jeg tænker, det er fint, ikke? Okay. Ja. Ja, jeg skal bare lige have sølv med de andre nu. Er du sikker? Helt. Ja. Okay. Okay. Okay, fair. Ja, jeg ringer, når vi så ses vi. Ja. Og hygge jer. Eller sådan. Tak. Pia, vi skal altså til at gå nu. Ja. Er du med, Selma? Ja. Hvad så? Det er længe siden. Meget. Du er blevet helt old. Ja. Ude at drikke. Ja. Ved din plejeforældre godt, du er ude at drikke? Nej, det er jo sige meget, de fucking nederen derhjemme. Nej, det er de jo ikke. Det er de jo ikke. Jo. Du skal bare snakke med dem. Så er det lidt nederen i noget tid, og så, altså, jeg lover, det er ikke bare i noget tid, det har altid været nederen. Jeg har prøvet at sige det til Theo, men han lytter ikke efter. Jeg tror bare sådan, vi væk, du skal bare finde ud af det. Altså, det er bedre, end det var før. Kan jeg ikke bare bo hos dig? Anna, det kan du ikke. Du har det godt. Du skal bare lige snakke med dem, ikke? Snak med dine veninder. Det er fint. Så hils Theo fra hans lille søster. Anna. Anna. Men du skal på arbejde nu. Hvorfor taler du så? Theo, to sek. Det er Anna Mone. Yes, yes. Fra min klasse. Okay, se. Hej. Hej, Theo. Ja, hvad så? Hvad så? Hej. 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 Du må være lille søster. Ja, hej. Hej. Anna. Hvad så? Hvad går I lave? Vi har lige været inde og købt nogle skoleting, Tjana. Nå. Noget kuglepind og noget lommeregner. Hvilken klasse går du i? 7. Uff, den er også led. Det er den. Det er den. Jeg kan huske, at jeg gik i 7. Det var ikke. Det var lidt Der var hallo. Ja. Den var vel normal, tænker jeg. Altså, der er ret mange lektier i forhold til, hvad der var i 6. Ja. Så det, jeg synes, det er lidt stort spring. Ja, jeg synes bare, glæder dig til. Ja. Altså, nu kommer den nu. Det er fuldstændig heste. Ja. Din bukser er totalt fede. Åh, tusind tak. Ja. Tak fordi I ringede. Det er langt. Ja. Anna? Jeg har ikke været. Jeg er nødt til at smutte ned til far. Ja. Kan du ikke lige... Jeg har den. Jeg bliver nødt til at lige smutte nu. Sorry. Hvad er det helt præcis, de filmer til? Dokumentar med os. Det er selvfølgelig vores dag. Kan du lige smile? Ej, det bliver så hyggeligt. Hun var bare så ked af det. Ja. Men så fulgte jeg hende jo bare hjem, og så var jeg der bare og ligesom lagde hende i seng og det der. Men det var, ja, det var virkelig... Ej, det var hårdt. Det var slet ikke sjovt. Men ja, altså så hårdt. Det ved jeg ikke. Så hårdt kan det ikke være. Nu har jeg gjort det, 16 gange. Jeg hentede hende. Om det gør, der er vel ikke nogen forskel på, om du har gjort det 16 gange, eller det er første gang. Det er jo stadig en mega nederen situation. Jamen, det er jo hårdt for Anna. Du måske også være trænet i at håndtere det. Ja, jeg er jo sådan tæt med Anna. Jamen, så er det jo lidt hårdt for hende at gøre det første gang. Eller? Altså, jeg tror bare, jeg synes, at det var vildt vigtigt at gøre, men det var jo stadig noget, hvor man... Altså, jeg var altså, jeg sagde jo, at jeg godt kunne tage hende. Ja, men om det kunne jeg også sagtens. Altså, det var ikke, fordi det var et problem, men det lyder bare, som om det var meget hårdt. Nå nej, det var det ikke. Altså, det var det, men det var ikke et problem. Det var bare hårdt. Det er en hård situation, ligesom du også selv har oplevet. Ja. Altså, det tænker jeg vel er meget. Ja, vi sætter os ind i stuen. Kom. Men sov din søster? Jo, men hun sover stadig, men hun sover på værelset. Kom. Har du min telefon? Det ved jeg ikke, om jeg har. Great. Den du lige her. Ikke så meget. Ikke så meget. Er vi okay? Det er ikke så meget. Hvad er galt? Jeg ved ikke, det var... Det er lidt mærkeligt.
Vi savner dig også i klassen. Så der sker meget, synes jeg. Men vi hygger dig nu. Ja. Ja. Så vi finder ud af det. Ja. Yes. Jeg forstår ikke, hvordan du seriøst ikke kan synes, det er flot. Altså, det er så vanvittigt. Jeg synes også, det er flot. Altså, det siger mig bare ikke rigtig så meget. Men det er flot på billedet, altså. Du kan da ikke bare tænke billeder? Jo. Altså, jeg forstår ikke helt, hvorfor man skal sådan være i det. Det er beskidt og lukket. Jeg ringer. Okay. Jamen, jeg henter nogen. Vil du have noget, Johan? Ja, tak. Hey, Anna. Nej, det er Anne Mune. Hvad så? Er du okay? Okay. Men når jeg er alene hjemme, så plejer jeg bare... Har I ikke noget mad? Lækker mad. Ja, frysepizza. Lækkert. Tjek skabene. Er der ikke et eller andet kakaopulver eller sådan? Yes. Og så ind, find god film. Du kan tage dyn med ind i sofaen. Ja. Men jeg har min telefon åben. Så hvis du ikke kan få fat på TV, så ringer du bare til mig. Og så ellers senere, så får jeg lige TV til at ringe og sige godnat. Okay. Så ses vi. Yes. Og du ringer bare. Skønt. Okay. Hej. Det kommer jeg. Jeg lover det. Ja, okay. Hvad hedder det? Skulle jeg hjælpe dig med det der med Tobias? Nej. Har du ikke lagt en lille plan til mig? Fordi du skal ikke sige noget. Det skal du ikke bare snakke med ham? Nej. Eller jo. Jo. Men selv... Gør det dem. Så er der nu sammen med dem. Ja. Han ved også, at han snakker med dig. Det ved du sgu da ikke. Okay, jeg skal nok. Jeg gør det. Så bare lige måske drikke en øl eller sådan noget. Hello. Shall we? Ja, tak. Er der ikke nogen, der vil rejse os? Cerveza.